Rex-Video! Ja, wir können jetzt rein. Und wenn es ja mal Kontakt gehen, hat es ja bald Pony. Genau. Und wenn wir ich, wenn wir es bald Pony. Hey, ja, okay, kann man ihn Gott. Und der ist nicht sauber hier. Was geht's überhaupt? Mal sehen. Leo. Den mal das Kette. In. Grill. Der Kekse ist da. In. Leo. In. Das ist da. Warte da lang. Und du tror da. Så nej, gro ikke. Det var en værmølle. Nej, bare. Jo. Brug du hænderne. En værmølle. Nej, jeg mener, det var en forlænder, det du lavede. Ja, men det er fordi, vi ikke kan finde ud af det. Bare husk at putte den i lommen, ikke? Ja. Det er også lidt koldt. Ja, hvis jeg tager nogle handsker på. Okay, jeg kan ikke godt, men på dine hænder er så koldt. Tag den her. Ej, film ikke din ben. Jeg skal lave en baglands koldpøl. Det er det, jeg lige... Du sagde den i lommen! Og lyn den næste dag. Jeg gider altså ikke at have sko. Vi er op til her. Er I klar? Ja. Jeg kan ikke hjælpe på lige det. Det var fint. Det er sidste sharing, synes jeg. Numsen, knænumse. Okay, numse, knænumse. Okay, kan du det? Ja. Så lad mig se. Så går det over. Nej, jeg går her. Så kan du lave den der. Numse, knæ, numse. Godt. Så er det min tur. Hold den. Ja, tjener.
skal ikke finde dig selv. Og det er slet ikke normalt, jeg kommer på YouTube. Ej, det filmer græsset. Lav en voldefald. Hvad er en voldefald? Rullefald. Nej, det er V, der står voldefald. Nej, rullefald. Nej, der står voldefald. Det er et R, sådan er det. Nej, det er et V. Så siger vi det. Okay, se fucking folkens. Står der ikke rullefald? Er det rigtigt? Det her, det er et V. Det er et V. Det er det R. Nå, kom så, lad rullefald og putte den i lommen på dig. Au! Er I klar? Åh, jeg slog mig. Her er det så. Jeg slog mig skinnebæne. Her. Græsset. Så, din tur til at trække. Lav en forlæg. Fedt. Har vi haft baglænderen? Nej. Og der er kun en tilbage. Jeg kan ikke lave baglænder. Jeg kan ikke finde ud af at lave problemerne. Nå, din tur til at holde. Så filmer vi. Nej, nej! Håber ikke, at vi har lavet en baglænd. Så får du baglænderen! Nej! Baglænds rullefald, du kan ikke engang finde ud af at lave rullefald. Jo, jeg kan. Sådan her er rullefald. Jamen, så prøv baglænds. Okay, er du klar? Ja. Nej, jeg klarede det faktisk meget godt. Igen. Min tur. Og vi ved alle sammen en baglænskrøl. En baglæns... Nej, du skal se, hvad, om det er en baglænder. Nå, men ærgerligt bare, du skal gøre det en gang til, hvis det er den. Hvorfor ligger den bare? Har du overhovedet filmet? Ja. Også der, hvor jeg gik det der fjollede noget, det skal du have gjort. Og så der, hvor jeg siger, Lav en baglænder. Ja. Det er din. Så lav en baglænder. Det er ikke sådan. Jeg kan lave den bedre end dig. Prøv mig. Nej, jeg kan ikke. Jo, gør det.
Lys. Lys er den. Ikke der. Er I klar? Du gør sådan her. Se hvordan du gør. Du gør sådan her. Og jeg gik galt. Jeg gjorde det bedre end dig. Tak fordi I så med. I må godt smide. Tak fordi I så med. I må godt smide et like, hvis I synes, det var god. Jeg har 23. Ja, det gør.